Hej alle sammen, så er det dag 3. Nåede ikke at få lavet en video i går. Thomas han er inde og høre en session om Internet of Things. Jeg har lige været inde og høre en session om Microsoft Cloud System Platform, som er en konvergeret løsning med hardware og Hyper-V og Azure Pack på toppen. Der er nogle gode tips til, hvordan vi kan lave automatisering i en masse ting, så det er noget, vi skal kigge lidt på. I går er der et par ting, som jeg synes var spændende. Storage på Windows Server, Storage Bases, Quality of Service på Storage, synkron replikering i Windows Server 16. Nu har vi lige spenderet en masse penge på noget HDS storage med en masse rigtig gode features. Hvis ellers det virker, så er alle de features nogle, som kommer i den nye Windows 16. Det tegner virkelig godt. Vi så en live demo af, hvordan de har lavet synkron replikering mellem to sites, og tager det ene site ned, og det andet kører videre. Det var virkelig overbevisende. Og så har jeg været til en BI hands-on lab. Jeg sagde jo, der kom lidt Excel ind i det her. Det er et beta-produkt online, hvor man lærer at lave nogle dashboard. Det tror jeg faktisk er noget, vi kan bruge til vores KPI-tal. Det er som sagt en beta, og sjovt nok så koster det penge, men det koster vist ikke så meget. En Microsoft-mand, som fortalte, at det koster ikke særlig meget. Lad os nu se. Jeg tror, det er noget, vi kan bruge til noget. Så kan vi få vores KPI-tal op på nogle tavler, og de kan blive opdateret automatisk. Og det er ret simpelt at bruge, så jeg kan finde ud af det. Nå, men dagen kommer til at gå med masser af sessioner igen i dag. Og så er der fodboldkamp i eftermiddag, om ikke så lang tid før andre. Det bliver jeg nødt til at se. Barcelona mod, i Bayern München. Det er årets kamp. Vi ses næste gang, så håber jeg, at Thomas med. Hej.